I dag er det faglig dag, og folk de er lige så stille ved at tjekke ind derinde. Det bliver en sindssygt spændende dag, fordi faglig dag det er årets store faglige højdepunkt på Institut for Statskundskab. Det er en dag, hvor alle statskundskaberne de tager en dag fri til at komme ind og høre en masse forskellige spændende oplæg. I alt der har vi omkring 25 gæster udefra, som kommer og lige præcis giver deres syn på de dilemmaer, som vi stiller dem i dag. Det jeg ser mest frem til, det er klart at få sat min viden i spil. Man lærer simpelthen så meget på statskundskaber. Det er mega fedt at få en dag, hvor man kan sætte sin viden på alvor på spil. Jeg skal til to oplæg. Et om politisk kommunikation, som jeg ser meget frem til, og et om flygtningekrisen. En debat på tværs af partier og formand Dansk Flygtningehjælp. Så den debat ser jeg enormt meget frem til, fordi det er så en aktuel krise. Dagens morgentaler, det er Abdelaziz. Så får vi besøg af Bo Lidegaard, der skal tale om frygt i politisk kommunikation. Derudover kommer Jakob Scharf og taler om noget sikkerhedspolitik. Og derudover så får vi besøg af en rigtig spændende mand og en rigtig aktuel mand. Det er Andreas Kamm, som er generaldirektør i Dansk Flygtningehjælp. Jeg har været på indlandsbordet inde og høre om frygtig politisk kommunikation, og der synes jeg virkelig, at det var rigtig spændende, at de havde fået sørget for at få nogle flere vinkler på det i forhold til, de snakkede meget om den sidste folketingskampagne, og både havde en medieside på det og en politisk side på det, som ligesom gav nogle forskellige nuancer, og også sammenlignede rigtig meget med andre lande. Og ligesom den her problemstilling om, at vinder frygten frem i Danmark, er vi ved at miste den sociale tillid, og hvordan påvirker det de sociale grupper? Derudover har vi været helt vildt heldige med at få besøg af Zulu Comedy Galas talentvisprinter Jonas Mogensen. Det er sådan lidt ligesom, når man slukker en indlæg. Det er jo et kæmpestort arrangement det her. Vi har omkring 30 frivillige på dagen, og det er dem, der skal være med til at guide alle de her 600 studerende igennem dagen. Det er et helt vildt stort arbejde. Vi har været i gang i et halvt år. Så nu krydser vi bare fingre for, at det bliver en sindssygt god dag, og alt går, som det skal.